Vi er jo ekstremt optimistiske og kan se, at der er et næsten utømmeligt behov, i hvert fald lige pt., når vi står i den her covid-19-pandemi, som jo står i globalt. Så vores ambition jo er bestemt fra dag et egentlig at kunne sælge et produkt made in Denmark i hele verden.